Entreprenør-Expressen er jeres sikre partner inden for kloakarbejde, nedbrydning samt jord- og betonarbejde. Fra vores base i Dalby rykker vi ud til en bred vifte af opgaver på Fyn og Sjælland. Vi leverer et kompetent stykke arbejde på alle tider af døgnet, altid til konkurrencedygtige priser. Hos Entreprenør-Expressen har vi mange års erfaring som underleverandør på større entrepriser. Uanset om opgaven lyder på jord- og betonarbejde, kloakarbejde, nedbrydning eller miljøsanering, så er vi jeres professionelle partner. Vi udfører stort set alle slags opgaver inden for jord- og betonarbejde. Fra udgravning og støbning af fundament, over kabelgravning til etablering af parkeringspladser. Vores ekspertise omfatter også nedbrydning. Og uanset om du har brug for en total nedbrydning eller knusning af beton og tegl, klarer vi opgaven. Vi er skrappe til alle former for kloakarbejde, nyanlæg såvel som reparationer. Og har I brug for en vognmand, står vi også gerne for transport. Entreprenør-Expressen yder altid en helhjertet indsats til en skarp pris. Vi bruger kun de bedste teknikker og maskiner, og vi har kompetencer til at løse mange forskellige slags opgaver. Hos os kan du altid regne med veludført arbejde, høj fleksibilitet og upåklagelig service. Vi skræddersyr tilbud efter dine behov, og vi er altid åbne for en uforpligtende snak om dit projekt. Spørg os. Vi har garanteret en løsning.